En af måderne, hvorpå man kan træne sin latter, det er ved at dyrke latter-yoga, eller det vi også kalder simuleret latter. Vi kalder det simuleret latter, fordi det egentlig er en lidt kunstig måde at starte latteren på. Men det er en rigtig god måde at træne latteren på. Og latter-yoga, det består af nogle vejrtrækningsøvelser og nogle strækøvelser og så nogle latterøvelser. Og det her latter-yoga, det kan man dyrke alle vejen. Det kan man gøre derhjemme, man kan gøre det selv, man kan gøre det sammen med sin familie, man kan dyrke latter-yoga med sine venner, eller man kan gøre det på sin arbejdsplads. Og man kan også gøre det, når man er på ferie. Det her er en øvelse, der er rigtig god at lave sammen med sine børn, når man er på ferie. Fordi når man kan snakke sammen på den her måde, så kan man kan ikke engang blive uvenner, men man kan grine rigtig meget sammen. Så vi går rundt mellem hinanden, snakker i munden på hinanden. Vi må bare ikke sige et eneste rigtigt ord.